Hallo, mit navn er Nikolaj, og jeg vil gerne fortælle dig om forsøget, vi har lavet med osteløbe, som er et enzym, der er protase, som bruges til at nedbryde tingene i ost, eller proteinerne i ost, og det er det, som vi ser på det billede her. Det, som vi kan se, som vi så gør på det her billede, det er, at vi tager noget af det her protase, og rent faktisk tager det op, så vi er klar til at gøre forsøgene. Jeg har lavet for eksempel forsøget, hvor vi skal afprøve med forskellige mængder. Okay, det som vi kan gøres her, det er, at vi ryster den for at se, hvornår der rent faktisk kommer små klumper i, for vi kan se, at de her proteiner rent faktisk er blevet nedbrudt. Og det gør vi på denne her måde, ved at ryste lige så stille frem og tilbage, indtil vi kan se små klumper. Indtil vi ender med en meget stiv masse, som kan ses på det. Og det her billede, hvor vi kan se, at det er meget tydeligt, at den er meget større. Her kan vi så se alle de resultater, vi har fået. Min gruppe, det var gruppe 5 her. Men altså, det som vi kan se, altså først skal vi starte med at tage resultaterne, som er dem her, for dem som arbejdede med temperatur, hvis mening var rent faktisk at måle, hvor lang tid det tog at sådan få det her til rent faktisk at størkne ved forskellige temperaturer. Og så kan vi så se hernede, at der er regnet ud, hvor hurtig reaktionstiden er. Som vi også kan se på kurven, at det først starter med at gå langsomt, og så går det en smule meget hurtigere, går det en lille smule hurtigere, så går det langsommere igen, og så går det helt vildt langsomt. Hvilket vil sige, at der er en helt bestemt temperatur, hvor den størkner bedst ved. Hvor vi har temperaturen hernede, og hvor hurtigt det egentlig går opad. Og så kan vi se på den herover, at det er jo hvor hurtigt det går, og hvor stor reaktionstiden er. Hvilket vil sige, at det egentlig bare er en omvendt kurve af den herover. Og hernede kan vi så se på forsøget med hvor meget af det her man egentlig kom i. Og det viser sådan, at man kan se på de her tal, at det rent faktisk går hurtigere, jo mere du kommer i. Altså, det kan vi også tydeligt se ved, at der for eksempel står 7 her, 10 her, 20 her, 35 her, og så 120 cirka. Hvilket vil sige, at reaktionstiden også bare hele tiden vil stige. Som vi også kan se på vores formel her, hvor der er tid heroppe, og hvor stor en mængde vi har herhen af. Hvor vi egentlig kan se, at jo mere der kommer i, jo hurtigere vil den her reaktion gå. Og der kan vi så se igen, det er præcis det samme som deroppe over, at reaktionstiden bliver hurtigere, jo mere du rent faktisk kommer i. Og det var alt, hvad jeg havde at sige om det her osteløbsforsøg.